Nürnberg Grenadieren kommt. Ein stolzer Stief aus Stolz aus Trunk. Prinzessin kommt direkt fra Rom. Mit extra Tau i Prakt und Prunk. Und war ins Gönnhild wit berühmt. In deilig, deilig Kongebrud. Da smilte hun til ham så ømt. At det var svært at holde ud. Men han stod fast trods smil og blikket så lige ud og blinkede ikke. Nej, han var stand som tapper mand. Men sig, hvordan? Sagen er den, sagen er den, at vor ven var støbt af tin. Sagen er den, at han var støbt af tin. Åh! Ja, stakkels ven, han var af tin. Så! Ja! Akkurat af tin. Ratta-ratta-ratta-ratta, sagen roligt, alting er troligt, enten I tror, hvert ord eller ej, det angår ikke mig, nej! Hun vinkede og vinkede, så vidt kan kærligheden gå. Men endnu ej han blinkede, han hverken hørte eller så. Da kunne hun ej modstå mere, så kan I tænke hvad der sker. Et kys hun gav sin grenadier, et eneste og ikke flere. Det var for meget for soldaten, nu var det ude med kammeraten. Lige på stand så smeltede han. Sagen er den, sagen er den, at vor ven var støbt af tin. Sagen er den, sagen er den, at han var støbt af tin. Nå! Ja! Stakkels ven, han var af tin. Så! Ja! Akkurat af tin. Ratta-ratta-ratta-ratta, sagen roligt, alting er troligt. Enten en tror, hvert ord eller ej, det angår ikke mig, nej! Nå, det var kun et øjeblik. Prinsessen glemte brug og skik. Men endnu inden året gik, kan I så gætte, hvad hun fik? Hun fik en bataljon af små rekrutter, ganske små som så. Med uniformer mørkeblå og store bjørneskinshuer på. De blev til store helte siden, dog blev de aldrig sendt i striden. Aldrig de kom i ilden, nej. Hvorfor ikke? Sagen er den, de var støbt af tin. Ja! Stakkels ven, han var af tin. Nå! Ja! Akkurat af tin. Ratta-ratta-ratta-ratta, sagen roligt, alting er troligt. Enten tror, hvad du er eller ej, det angår ikke mig, nej!